Zombie Apocalypse Hustuk 9 Dream Sequence 2 Delta af Bunker Charlie aflevering 2 25 May 2021. Punktum, punktum, punktum. En om onse vorede midtische apparatur ved at oppale te bringen. Eaterin was head army ens. We trokken tog per team in kæren tog nar onse vore tog igen. We were on tog be de hastig opgesæt kommando post van de wipe m clean task force unge ved at anderhalv kilometer ten su af den van de lugthaven. Alle via de squadrons were on an head rusten. Niemand stund te pop ellen om tog u te gæren. De hele lugthaven was getejstet dår de getroffen din gen. Som i gække Nordkorea anse wet ens tjep pers væren erin geslagt om vane de hele lugthaven en biologisk give arlig menneskelig zombie experiment til mægen dat tot het voljende niveau havde gelejt de zombie apokalypse. Hvad se de brøf personen uk havde den onstand, se væren en zombies virandert uit gehongert na warm blis in blod. Marvis se uk væren en hvad se uk havde den gederen om de getroffen din gen te kræeren, vi realiseren ons allemal dat het morali korsus sin dan vi dagten om het vort bestand van de menshej te vejsikeren. Enkelt ele dagen later din gen væg en desøfte dry squadrons tog om værter te gerne var vi væren gebleven. De eerste pløvers en trooper te kort. Marvi mosten koste hvad het kost de gækvælte din gen uit de væg roimen. De eerste pløge kom de engang binden af værst tilændende flitsende knallen til heppen gegoet. De trooper stroken visieren vortår sæt over de dække rook hæen kon den kæken. Alle dritte squadrons værtvenen ind de kaos. HK Guy lejede ons med sin gevær ind de undslag. De ses medici volten ind ik bedægte de aktærkant. HK Guy blev opkores, hvad bedte kende dat alle dritte squadrons værter de gang ind væren gegan. Het eerste kvartier was het gero i slås, togen barste af en spovur van gevær sjoten los, sammen med geschrev en geschrev. En trooper skrevte, stabiel en fyr. En par sekunden later skrevte en an ære trooper, underdruk het fyr en trek i et med en squadron. En vraglige soldat rib medix. De leider van de derte plø skrevte, vi heppen medici nodig. De leidende medicus anbrød op væg. HK Guy lejede, gevoldt dog de ses medici med mi akt op. Vi kvarmen minder den en minuut later til at platse en omdækten dat af en antal ånstaste din gen væren opgastabelt tot an het plafond med delen van hun ligesom i reagerugt. De dry squadrons havde den des getroffen din gen værnjedit, mare nu os de vorede muniti, hvor hun belangrigste web ens opgedrugt. Se gebrugten hun hand web ens. Sivappen havde de kabase tæt, hvor Sevinan Winti KL's ind de troopers værbrygten de immunity snel. Anea soldaten slibten hun givende kameraden nar ons tog. Alle ses medici jingen arn het værk under togsigt van HK Guy. De overgrote mere, der har et van de won den væren brandvon den dog ak blod. Als agen bisporen væren was het målæg om de givende tebehandlen. Alle dritte leiders kvarmen over en om sit tog ud til trekken om sit til herrøberen ind de squadrons til bevoreden med muniti. Som i van de troopers hængten, en anderen med svorter færvåningen verden gedragen dog hun kameråd. Togen de latste gevende trooper enmal ind de hummer van de medici was gelladen, sudra de troopers ind hun hummers væren, brulten vi allemal nabuiten en arrivatten vi ind, minder den vif minuten op de improvisere compound. En par uger later væren HK Guy en ik ind de afgeskærm ruimte ind de hospital tent. De leidende hospik en anære medici væren druk besigt de givende soldaten til behandlen. Bina alle færvåningen væren brandvåren den dår sur blod van de afflicted things. De klæding van de soldaten var storsjebrand. Vælen van hen ernstige brandvåren den op hun hud. Het surøblodet van de afflicted things havde uk enkelt ele web ens van de soldaten værbrand, omdat het blod alles kon værbranden af løjbar mægen. Værsidende dagen jingen vorbi in de task force bigwig havde ons of de dry anære gevægtsenheden nide vreglaten om tog ut til kæren når de tager om het sikkenhavs van afflicted things op til ruimen. Tot du svære væren vi nærkens ind de burt van het atrium gekommen.
Vi sarten nok op de indkomhal, het eigenlægge atrium hos vifhåndød meter vært op. Gen van de vier leiders vondt het erv. Se hielten sit stil ind de hub, dat de bigvis hun squadron suden værre ting. Er verden nye uve web ens uitgæven, muniti vært åndsvuld. Nye uve troopers værvingen de svårrunden så, dat elke plø nu tvæfleden havde. Alle via de squadrons kren standby orders. Op en oktant kvam ikke tidens de koffibos de leiter van de eerste pløtation, en speciale infanterist van Manila. Sin specialitet was de orlog in de jungle. Vi spraken kort, he dagt dat ikke en doktor was. Ikke kori er det hemt over tesikken. Ikke ben en biwaker vor het hospital. He vrø kendt u medicinen. Ikke kendt gen medicinen uit en gat in de mur, sig ikke tesien hem. Tone vrø ikke, hvad heppen vi nede gesin op het flikvælt. He slikte en hapnar binden en sej tone, vi heppen problemen. Din gen sin ons, men sen als en brun van vådsel. En sevær hong John. Er sitten er hel vel ind. Ik vrø om op de skov, der gemonterer raketvær pers, mar min værtsuk hvert afgang i usen. Vi krigen værst til en ekstra handgranaten. Te rikke vi, sej ikke. Hvad vondt jeg er van om en van jeg egen soldaten nær til sjeden? He slærkte en sub van wonhu. Na even nat enken sig he ten slotte, als ikke gebeten word dog en van die afvækkende din gen årsel nede om min huft i ret til sjeden. Het is het mest menneskelige om te don en uk het juiste om te don. Om nok meget te svækken van het fight dat het het mest medlevende is om te don. Als de gevalden soldat nede og skeri animeret, su uvegering om ht laden dutschitten den stand heppen gehuden? Ik vrø. Absolut, sej hi on middelæg. Hvad is er gebørt med het medlevende ding in het juiste om te don, vrø ik? Ik havde gehårdt dat destin geng gebørten, mar ik was er self noa getu i van gevist tot en van min gevalden soldaten reanimerten. Ikke gav jeg huft af nede af sjeden, mar hk gai su dat gen problem heppen. Dat is en grote klutsak. Vi lagten alle bag. Om midternagt kom de missi nære. De anære squadrons havde den svær værligsen djelleden en ruin om understøjning. Op het moment dat vi undkom, verden vi begroet dår panikker i Medici en soldaten. Onse ses Medici gaven hen hvad senodi havde den. En stuk af tien soldaten med ernst i brandvorn den krævnen. Vi kon den der nede til lang blifen om dat de dri squadrons waren vi gehæk væren nar binden væren gik an. HK Guy lejede med en jagtgevær indsin han den med ses Medici akter hem en ik akterin. Ik was en pandemonium ton af vurevsten uitbraken, de soldaten skrev den en brulten. Det afflicted thing skrev det værsriklæg ton de KL's hun ligammen dårborden. Værst tilænde soldaten drogen hun geverende kameraden nat i uitgang. Blodet en svede bedækten hun huften, gætsigten en uniformen ton rook uit hun gæstmålten web en stik. De hufmedværker rapporterer arn het hufkvarter en grot antal slagter for smet brandvorn den åndsvangen. Værtsuk om understøjning. Het hufkantor anbordet gevejgert. Druk vurud. Diggen ind de burt van de huftmedicin havde den de butchap van het hufkvarter lude en duidelig gehårdt. Alle ses Medici ind de anære Medici behandelten de brandvorn den diggen de nok kon den loben bongen sits en væg nar de vagtende hummers. Onse dri squadrons vorgten sit spi de anære. Squadrons indgæng dog med het fælde vurvervægt. Vif minuten later havde den de meste van onse soldaten gen muniti mere end biggeren se hun handweb ens tegebryggen. Er væren mere soldaten de mere der brandvorn den havde den opgeloben. De troopers skrev den værsriklæg tone het sur blodet dog hun uniformen en drungeng dog hun hud. Het heavy vurvervægt ging dog. Vi er van og... Zombie Apocalypse Hufstuk 9 Dream Sequence 2 Delta